Ja, det er altid dejligt at komme tilbage, få samlet gruppen og være de omgivelser, som vi bruger så meget tid i. Så hver guderne var ikke lige med os fra starten af. Der var lidt torden og lidt lyn, så vi rykkede lidt rundt på dagen, men sluttede alt i alt godt af herude på banen. Og kan du prøve at sætte lidt ord på, hvad der skal ske her de kommende uger? Det er jo ingen tvivl om, at der venter sådan en spændende sæson i Nordic Bet Ligaen om nogle uger. Ja, vi skal jo forfine nogle af de ting, som vi synes, vi hen over et okay forår har været gode til. Heldigvis har vi jo startet det her arbejde allerede for en 6 måneders tid siden. Så vi har selvfølgelig allerede nu drejet os nogle erfaringer og gjort os nogle konklusioner i forhold til, hvad det er, der har virket. Det skal vi selvfølgelig blive endnu bedre til. Og så selvfølgelig i lige så høj grad også kigget ind i nogle af de ting, hvor det er, vi synes, det skal vi blive dygtigere til. Noget af det, som vi ikke har været tilfredse med. Så kort intensiv pause, hvor det er, at man får lov til lige at oplade batterierne. Så en kort opstart her, hvor det er, at vi skal sørge for at være klar allerede om 3 års tid. Der var rigtig mange på træningsbanen i dag. Der er også nogen, der først kommer lidt senere, kunne lidt ekstra ferie. Hvor føler du, vi står inde lige nu? Nå, vi er rigeligt at træne med. Vi har 4 af vores egne drenge, som vi har med fra akademiet, som er i et optræningsforløb hen over sommeren her, sådan, så de har mulighed for at få en god følelse i forhold til, hvad det vil sige at være med her, og som også for de fleste vedkommende har været med tidligere. Så har vi Simon Væver, som der lige skulle lykkes med en oprykning ind i B93, og som har fået bevilget en uges ferie mere, ligesom Sefer Emini også har fået det sådan, så det er, at når de kommer tilbage, at vi ved, at de trods alt også er lidt tilbage på den der feriekonto, som også er super vital. Og ellers så står vi jo et sted, hvor det er, at vi et eller andet sted har et godt udgangspunkt, hvor det er, at vi føler, at vi ikke starter fra scratch, men at vi skal arbejde videre på alt det gode arbejde, som der er rigtig mange mennesker, der lagde for dagen i foråret. Og vi har vores første træningskamp på fredag nede i Egen mod Landskrona. Det holder vi også mødt i vinter. Hvad skal den kamp bruges til? Og det er et pivgodt hold. Det så vi også ude i Vandløs, da vi spillede derude mod dem. Og så et hold, som der jo er i game mode i den forstand, at de bare lige har et kort afbræk og egentlig er i midten af deres turnering. Så vi så der, at de er rigtig godt spillende. Jeg kender Max, deres assistent, som jeg både har trænet, som har været assistent for mig ude i Lyngby. Og de er dygtige, så de står selvfølgelig snor lige, og vi er selvfølgelig på et tidspunkt nu og her, hvor vi skal dosere spilletiden. Men altså, igen, lad os komme ud, være på græsset, komme ud og komme lidt i kontakt med alle de forhåbentlig gode mennesker, som der kommer for at se sådan en kamp. Og så er vi glade for at kunne få lov til at komme lidt rundt i landstingen.